Aarhus har lidt et palaver. De har jo en lufthavn, der hedder Aarhus Lufthavn, men det er ikke Aarhus' lufthavn. Nej, det er faktisk 1 ud af 5 kommuners lufthavn, blandt andet Aarhus. Randers er også medejer. Det er papiret her. En afgørelse fra EU, der kan få afgørende betydning for fremtiden for Aarhus Lufthavn. For ifølge nye regler i EU skal lufthavn, der servicerer mellem 200.000 og 700.000 passagerer årligt, privatiseres inden for de næste 10 år. Og det passer fint manden her. Hvis det bliver grebet rigtigt an, kan det jo betyde, at vi får en velfungerende og ordentlig lufthavn. Det kan godt være, at den skal ligge et andet sted, men vi skal jo have en ordentlig lufthavnsbetjening af Aarhus. Lufthavnen har de sidste mange år været ramt af store økonomiske problemer. Faktisk så galt, at de i 2013 fik tilført 17 millioner kroner. Problemerne er mange, og hos de konservative i Aarhus er opskriften på en løsning klar. Første skridt det er at få en 100% professionel bestyrelse, få politikerne ud af bestyrelsen og få kompetente fagfolk ind, der kan forberede Aarhus Lufthavn til et nyt ejerskabsforhold. Lufthavnen i Tirstrup ejes af i alt 5 kommuner, heriblandt Randers Kommune. Ja, det er jo rigtig fint, Mark Pereira. Det var El Señor Mark Pereira Christensen. Han er El Señor byrådsmedlem. Ikke længere kulturrådmand. Ikke længere. Ja, det var resultatet af kommunalvalget. Sådan er det jo, vælgerne har talt. Men Mark, han har kastet sig over lufthavnssagen, og det er jo, jeg ved, det er en varm kartoffel i Aarhus der, fordi... Jeg er jo selv træt af det, Esben. Præcis. Det kan jo nærmest ikke betale sig at flyve til Aarhus. Nej, fordi tiden, det tager fra at komme ud i lufthavnen, flyve til Aarhus og komme fra Aarhus Lufthavn og ind til Aarhus, så kunne du lige så godt have taget toget. Ja. Og det er jo et bøvl. Det giver ingen mening. Og Mark Pereira her, det er jo meget, meget velmenende. Han tænker, der skal være en professionel bestyrelse ud med politikerne. Det er et godt skridt. Randers er fuldstændig enig. Ja. De andre kommuner er ikke helt klar over, det her foregår, tror jeg. Nej, men det må de blive. Og så tror jeg, det allervigtigste punkt, det bliver ikke lige nævnt her. Det er EU, Esben. Ja, flyt lufthavnen simpelthen, tænker jeg. Ja, det er jo... Den ligger lort. Ja, det er en... Ja, hvis lufthavn er det egentlig. Den er jo væsentligt tættere på, på Ebeltoft. Ja, det er jo faktisk... Det er helt vildt problematisk. Ja, der er meget. Ja, hvor skulle den så ligge? En form for... Altså nu er Aarhus jo vokset mod øst, så kunne man vel ligge den der omkring. Altså et eller andet, jeg ved ikke, Galten. Ej, jeg ved det ikke, men et eller andet sted der midt imellem, der er masser af mark og brakområde. Man har lige bygget motorvej, hvad ved jeg. Der må holde nogle maskiner, der kan nivellere noget. Galten? Ja. Jamen, man kunne snilt lægge den i Galten. Ja, uden problemer. Men der er også bare et lille stenkast til Galten for Aarhus af. Jo. Lystrup altså, byder Gyrit ind med nu. Jo, men vil det ikke for flysikkerheden være et bøvl? Jo. Der er masser af pensionerede hjemmeværnsmænd, der har fået lov at beholde riflen derude. Jo, ja. Der er kæmpe besvær der. Viby. Og godt bud med Viby. Viby. Der er ikke så meget palaver med det. Jeg tror simpelthen, ideen er at få flyttet den tættere på byen.